ved ikke, om han spillede over for i Titanic i dårligt lys. Det her, det var kunst jo. Det, du lavede, var sådan et desperat... jeg ved det ikke. Fedt, drenge. I lader pigen holde. Nå! Altså, løfte den der kasse, tror jeg, han mener. Nå, ja. Og hvad hedder det? Få det vand til at løfte på store kasser. Der er flere, der skriver over 1000 og sådan noget. Jeg skulle ikke sådan, Nadia. I må gerne lige, I må gerne lige byde ind på, hvad er den næste scene i Jomfru Anegade? Find på noget helt outrageous. Ja. Det var sjovt, det der. Det var mega sjovt. Ja. Kan jeg overhovedet høre det? De vil gerne have en... De vil gerne have en to gamle mænd. Nå. Den er god. Den er faktisk sygeplejerske to gamle mænd. Ja, det er, fordi, så er vi tilbage i de realistiske. Ja, det er meget langt fra virkeligheden. Det er meget langt fra virkeligheden. Nå, ja. Så, men det er derfor, den er sjov. Den er faktisk sjov. Det skal vi huske. Prøv at tage ham. Den er god sygeplejerske. Er den op på? Det er Michael. Ja, den husker vi lige, Michael. Ja. Nå, vi skal få den vinder. Jakob, har du en vinder til Titanfall? Eller skal det være efter... Har du en vinder? Han er fra Rusland. De døjer meget med det der. Ja, det er sådan der. Njet, eller hvad hedder ja? Det der er problemet. Vodka, det er, eller njet? Hvis ikke man kan se det her. Jeg godt tænke, ja, det ved jeg jo godt, at han siger ja eller nej. Jeg går lige herover, og så vinder jeg lige det kamera, så man kan se, hvor han sidder. Hvis du prøver at klemme, så skal, og man prøver at sætte en russer op af den afdeling her. Hvis du prøver at køre over. Ja, det er også forkert. Han sidder simpelthen. Det er fuldstændig forkert. Lukke ind af alkohol her. Ja, der, han sidder altså, lige dernede. Så kommer han. Se, han prøver altså at tage noget, Jakob. Hov. Hey. Ej. Det er mig, der... Det er mig, der... Han prøver faktisk lige at stjæle det. Se der, der sidder han. Ja. Og det er klart, det, du kan ikke i alvor sætte en russer til... Vodka. Hva? Ja, det kan man ikke. Og det er vores skyld. Bodis, er det vodka? La vodka være der. Hvad sker der? Har du gaver til os der allerede? Jeg har simpelthen... Hov, kom lige, Susanne. Kom lige herind i studiet. En farlig nyhed. Nå, det er Susanne, hun er vores legetøjindkøber. Ja. Susanne, hun er legetøj også. Ja. Men det er en anden historie, det er en klub... Letter, kan man bruge den her? Det blev mærkeligt. Susanne... Det var, nu er det også fredag, det er sent. Altså. Og vi to alligevel, altså... Ja. I fyrer den af, jer to. Ja. Hvad er det, du kommer med til os, Susanne? Jeg kommer med Exploding Kittens. Det blev mærkeligt. Eksploderende killinger? Ja. Hvad er det? Det er et spil. Igen. Som jo indtil hvad i dag... Hvad kom du med der, eksploderende killinger? Det er et spil, som simpelthen er det projekt, som har fået størst støtte via crowdfunding. Nå? Nej. Og som indtil i dag, kun er blevet solgt på Amazon. Hvad er det for noget? Hvad er Amazon? Hvad er Amazon? Ja. Aldrig hørt om. Nå, det er solgt et andet sted. Vi holder lige op på sådan, at kameraet... Det er solgt et andet sted. Men fra nu af, så har vi tre forskellige udgaver af det, der spil. Eksploderende katte. Hvad går du ud på? Jeg vender det lige om, så man lige kan se. Ja, altså jeg har lige været nede i modtagelsen. Jeg har lige åbnet kassen. Og jeg har taget det. Fra nu af må I sælge det her. Det skal jeg ned og vise til Jacob. Men kan man købe det fra nu af, eller kommer det snart? Man kan købe det. Er det en, vi må lege med den her? Jo. Må vi godt det? Ja, det må I gerne. Jeg elsker eksploderende killinger. Ja. Det er så pudsigt. Det er meget spændende. Det er meget højt spændt. Det ser sjovt ud. Det glæder mig til. Ja. Det spiller jeg altså efter pausen, det der. Ja, det vi har lige en scene med to gamle mænd og en cykelejse. Ja. Det er lidt mærkeligt, når du lige kommer her. Jeg skal pakke flere varer. Du står bare. Du må ellers gerne være med. Vi mangler faktisk også. Tusind. Må vi godt lade en af seerne vinde den bagefter? Ja, ja. Ej, hvor er du sød. Ja, nu vil jeg. Ja, jeg skulle sige nej. Du spørger så lidt. Okay, jeg siger bare lige her, at der er en der her, der siger, det var godt spillet faktisk. Kan vi få den op på? At det var godt spillet. Ja, det var godt spillet. Ja, af mig. Nej, ikke af dig. Hold nu kæft. Hvor blev der de gæster, som på vejen? Det er rigtigt nok, Tobias. Ja, det er rigtigt. Vi efter dem. Nå, men hvad hedder det? Stop din spam, Tobias. Det er rigtigt. Hvad hedder det? Jakob, vi tager lige scenen, og så holder vi pause, ikke? Jo. To gamle mænd og en sygeplejerske. Kom godt over til mig, Jakob. Først. Jeg tænker, I ligger... Ja, godt. Jeg kommer over lige her. Vi går over, ja. Scene 3 i vores skolekomedie. Du kan bare lige så forklare konceptet igen, Thomas. Konceptet er simpelthen det, at I fortæller os, hvad scene vi spiller i Jomfru Anegade. Der mødes vi tre. Før der var vi kærester og ekskærester. Den her gang, der er vi altså to gamle mænd og en sygeplejerske. Det er meget langt forløbet. Vent, vi skal først... Hvordan fanden spiller jeg gammel? Jamen, jeg ved det heller ikke. Kan du prøve at improvisere? Improvisere. Det synes jeg alligevel det. Okay, og husk den her lyd her. I må gerne skåle med derude, det er jo... Yeeho! Skål. Husk at skåle også, selvom du er sygeplejerske. Ja. Er du på arbejde, eller hvad? Ja. Hov. Skål. Hey, Jacob. Hov, vi skal lige have musikken med. Ja, sådan der. Vi prøver igen. Ja, okay. Skål, jeg er fra Enighed. Vi står som Benediktus nu. Vi er Benediktus. Ja. Okay, skål. Hej. Hej, hvad laver du? Har jeg set dig før? Ej, du har måske nok set mig på noget tidligere halvøj. Står jeg stadigvæk med maven, eller hvordan var det? Det var sgu sådan, at du sagde, at det var maven. Nej, det kan være, at jeg ikke fortalte gutteren det. Har han det der kateter? Nej,
hvorfor ikke det der? Det er jo ikke en joke. Men det er jo ikke det, jeg døjer med. Nej. Nå, men det er rigtigt, jeg kan det. Nå, men du er sygeplejerske, ikke? Jeg har hørt om dig. Ja, har du tit hvide kittel på, så? Faktisk rigtig tit, ja. Også derhjemme i moralen, eller? Altså, jeg prøver at holde mig til, at det er på arbejde. Det er på arbejde. Ja. Ja. Så man skal møde dig på arbejde, hvis det er. Ja. Ja. Kan du huske, at du kan ikke lade mig tænke tilbage, det er med enestue. Og det var der ikke mange, der havde lange, der er mange lange vagter, de har. Ja, ja, og jeg var så træt, ikke også? Jo, og det var jeg også. Det er også fordi, du både du laver afføring af tis i en pose. Nej, du kan ikke lave en joke om folk, der har stomipose. Ej, nu går vi altså lige på... Jeg snakker om dig nu. Ja, vi laver en scene, det skuespil, det her, for helvede. Folk forstår det klip, godt. Klip, vi er tilbage om 3 minutter. I mellemtiden, så får okay, vi lige... Kom lige med nogle scener til. Hvad skal vi spille? Ikke noget med stomiposer. Scener fra Jomfru Enegade, som vi udspiller her. Men jeg kan godt lide det med sygeplejersken, hvor sygeplejers, man godt arbejde lidt mere på. Der er nogle gode muligheder. Ja, det var gode nævner. To gamle med en sygeplejers. Ja, det med gamle med, det lå lidt fjernet for mig at snakke om, men vi prøver at leve ind i det.